Hallo alle sammen, jeg er tilbage. Fuck. Og i dag der spiller jeg på en server. Og I skal nok få IP'en nede i beskrivelsen. Men det er en server, et Jerry and Harry har lavet. Og jeg er gået ind på en parkourbane, som de har lavet. Og det er så meningen, vi skal til det. Og det tænkte jeg, det kunne da være meget sjovt. Og det går ud på, at du skal klare hele den her parkourbane. Og jeg har testet den lidt, men den er stadig svær for mig. Herover kan du heal, så du kan fuld kæde. Som I kan se, har jeg et halvt kæde nu. Nu har jeg et fuldt. Og så kører vi ellers bare. Lad os køre. Fuck. Bare, der er så meget fucking lag på den her server lige for tiden. Det er helt vildt, man kan næsten ikke... What the fuck? Okay. Vi skal i hvert fald videre, i stedet for at se på Cheetos, der står og slår hinanden. Det er ikke så sjovt. Tror jeg. Nej! Jeg kunne på 3 minutter siden kunne komme helt derovre. Nå. Fly. Why? Jeg kan bare slet ikke ramme. Fuck. Jeg kan heller ikke se noget som helst med alle de fede og stedige mænd, der er i vejen. Og så har jeg fået ændret min skin. HD Steve, det var det, jeg skulle søge på. Han er sej. Og det er også sådan et Harry. Det er ham der Harry, som der har lavet den her server. Det er også sådan ud. Så ja. Hvorfor? Det er så irriterende. Og det minder mig om, jeg ved ikke helt præcis, hvordan jeg sørger for, at man kan høre andre, mens jeg spiller og snakker på Skype med dem. Det vil sige, det er lidt irriterende, ligesom når jeg falder. Var mega irriterende, fordi jeg lavede en video forleden, og så I, at der var en af mine venner, der hed David, der ringede. Vi bare slet ikke høre ham. Jeg så videoen bag, og tænkte bare, what the fuck? Fordi bare sådan, en øjeblik går jeg fra at snakke Minecraft med ham, og det næste siger, på tide de gjorde det i World of Warcraft. Rigtig mening. Jeg sad og tænkte lidt efter det, så jeg bare og tænkte, what the fuck? Så jeg bare lavet det være, jeg klippet det ud nu. Og så har min skole, den har jo lige haft lockout. I Danmark har vi jo haft der, hvor skolerne de lukker. Et eller andet fagforening, et eller andet. Jeg fatter det ikke. Og det var jo så ret nok med en lille måneds ferie, kan man også sige. Men det er ikke så rart at være tilbage i skole i hvert fald, så meget kan jeg sige. Det var jeg i gang med at sige. Vi havde haft lockout, bla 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 bla, kedeligt. Jeg havde ikke lavet en skid, udover at spille. Nå ja, jeg tænkte, det er mærkeligt. Jeg har haft en hel måned, og jeg har bare ikke lavet nogen video i den måned. Og efter den her videopause, så tænker jeg, nu er det fandme på tid. Nu gør vi det. Nu gør vi det også i spillet. Nu gør vi det. Og så, let's go. No! Okay, det er godt nok ringe. Jeg er rig. Og hvis han der, det er jo som vi snakker om før, han sikkert sidder og siger det her, ved du? Og du sidder og siger, ja, du er noob. Så vil jeg nok sige, ja, det er fint nok. Jeg er noob, whatever, jeg spiller, det kan jeg godt lide. Sådan der. Og det er sagt. Han siger, goddammit shit. Og det lægger helt vildt. Når jeg ser den her video bagefter, så lægger den. Det gør det også. Helvede. Læg.
LOL. LOL. Det var jo tilbage. Jeg var jo før. Jeg havde en chance for at videre, men så faldt jeg lidt buk i vandet. Okay, jeg stopper snart, jeg gør. Det er men ikke noget, som børn skal se. I'm a failure. I'm a failure. Nå, tuder. Der er ikke tid til at tude, når man laver parkour. Like a ninja. Jeg skulle ikke lige til at sige like a ninja. Okay, det her det køber slet ikke godt for mig. Det her det var også sagde det er der noget. Læg. Up for the fucking lag. Ding, duty, bam. Jeg snakker også lidt med min ven om at starte en serie. Jeg ved så stadig ikke, om han gider. Han bliver bare ved med at sige måske. Okay, jeg plager ham måske også lidt for meget. Så for eksempel her forleden, der kastede jeg en mursten i Gamans hoved, hvor der stod, spil Feed the Beast med mig. Okay, det gjorde der så ikke. Men jeg gjorde noget lignende. Det kan jeg gå med til. Og jeg tror ikke, jeg klarer. Jeg tror, jeg laver 2 dele af det her, for jeg skal klare det. Eller måske eller noget. Ja. Det her det er første episode af det her parkour fucking server. Og link be in the fucking description. So you all can join. Og jeg tror vi er heldige. Det er et checkpoint, men det virker ikke. Nu siger den noget hjørne. Checkpoint 1 out of 1 read. Ja, jeg ved det godt, jeg har lavet read til checkpoint. Det var her, jeg før faldt i den samme sted. Nå. Det var nok alt for i den her episode, eller del, eller hvad fuck I foretrækker at kalde det. Vi ses næste gang. Jeg tror nok, jeg laver en PTB-serie anyway. Vi ses. Hej. Hej.